En bankrøver blev engang arresteret for at have taget et selfie på Instagram med alle de penge, han havde stjålet fra banken. Byd velkommen til Blåbær. De der øjenbryn der, som bare hopper og danser hele tiden. Jeg kan ikke gøre det lige så godt som hende der pigen der. Det må være mega svært at tage til jobsamtaler, når man bare sidder der. Jeg håber heller ikke, du smiler sådan der, når du er til jobsamtalen, eller når du møder dine venner. Hej, jeg hedder Blåbær. Og du har en dildo med min dildo. Folk tænker sikkert bare, hvilke planer pynser han mund på? Det spørgsmål kan du måske svare på i din næste Spørg Blåbær video. Spørg Blåbær. Du ser jo garanteret den her video her, ligesom du ser alle andre YouTubers videoer, din creeper! Ja. Lige til en anden gang spørger Blåbær. Hvis du skal være på mit show igen, kan du så ikke lige sørge for, at dine underbukser, de ikke lige ligger fremme på hylden der? Altså, sofaen, ikke? Jeg vil helst ikke, eller jeg tror ikke, der er nogen, der vil se, hvor du lægger dine små blåbær hen, vel? Hey Jens! Hvad emne skal vi tage op i dag, Jens? Drenge, de kan stå op og pisse. Faktisk, så findes der et produkt, som gør, at piger også kan stå op og tisse. Prøv lige at overveje, hvis pigen havde kort hår, så man lige går hen til hende. Hey, hvad så, bro? Står du lige og vander blomsterne? Ja. Yeah. For helvede, jeg står og filmer! Vi prøver lige igen. Ja. Yeah. Prøv lige igen. Ja. Yeah. Nej. Sorry. Hvad kunne du ellers tænke dig at være i fremtiden, Jens? Ja, offentlig prostitueret. Jamen, så er det da godt, du har kontaktet mig, Jens. Prøv lige at vende et øjeblik. Jeg er så god med det der catwalk. Undskyld, jeg lige går sådan her. Der skal jo lige være plads til, at mit hoved kan være inde i skærmen, ikke? Bitch. Hvad? Åh! Nu disser du mig sikkert også med, at jeg er svamp. Svamp. Ja, tak. Ved du hvad? Du kan bare ikke... Du kan ikke blære dig med, at du har været højere op end mig. Jeg har bare været på toppen. Af mine tæer. For helvede, klør det lort! Til sidst har jeg den kære Mads Orlof, som er i studiet for at fortælle os om mærkelige love. I Thailand er det ulovligt at forlade sit hjem, hvis du ikke har underbukser på. Jamen, så er det jo heldigt, at Blåbær har alle de her underbukser til uddeling. Hvis man lige kan klare de film med Blåbær. Men som Mads siger i videoen, altså, hvem tjekker sådan noget? Fister, jeg skal lige tjekke, om du har underbukser på. Hold nallerne frem og din homo! I Georgien er det imod loven at binde en giraf til en lygtepæl. Nå, der står ikke noget om flodhest, det gør der bare. Åh ja, hvis I lige stikker mig noget gaffeltape, så skal mig og Makabaka lige have det lidt sjovt. Det var alt, jeg lige havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide videoen og blive lige hængende i outroen, fordi der er der et link til min anden YouTube-kanal, jeg har med min kæreste, som hedder Our Crazy World. Altså, hun hedder ikke Our Crazy World, det er en skør verden, og det er jo med hende, men hun hedder Lise, og hvis vores kanal den kan nå 1000 subscribers, så kan vi få den ind i Maze. Og ved siden af, der ligger der også dit link til mig og min fars Arsmi-video. Der er mange af jer, der spørger, om vi ikke snart kan lave et ny allerede. Jeg har bare lige den her plan, jeg følger med, at jeg gerne vil have videoen lige over 1000 views. Og helst gerne de her 80 likes, så jeg ved, at det her det er noget, I gerne vil se mere af. Jeg vil selvfølgelig ikke smide ud på Jeg vil ikke smide noget ud på kanalen, som I ikke har lyst til at se. Så hvis I vil have flere af de der Ask Me, så gå ind og vise noget kærlighed. Og hvis I vil se noget kærlighed, noget love på en kærestekanal, så må I gerne følge Our Crazy World. I må have en fortsat god aften alle sammen. Bye bye! Er der nogen ting, jeg gør, som irriterer dig? Masturbate! Jeg vil gerne sove om natten. Lige så jeg kan høre, det er det. Christian, jeg vil ind på arbejde. Jeg vil ikke betale min husleje. Hvad fanden laver du? Hvad fanden? Jeg gider ikke mere! Jeg er sur! Jeg er fandme klamp! Du er ulækker! Hold kæft, jeg giver mere! Slut med det!